Der står ude, langt ude. Men det ikke står de der udvikler ret på stedet. Nå ja, det ved jeg. Ja. Og så spiller vi vand i H2, O og I. Og ved du, hvad så vi gør? Nej. På grundværket, Nå. Studstrupværket eller nordkraftværket, der laver vi, i stedet for at sende det der ned i havbunden, så laver vi noget, der hedder syntesegas. Ja. Ja, den har I tror aldrig hørt. Jo, det var sgu det stadig. Nej, det er syntesegas, det er ikke. Men det var også det stadig. Og hun bliver ikke noget med propan. Jo. Ikke helt. Jo. Og nu er jeg det ene med lige før. Meget noget bestemt på det. Jamen altså, du kan tro, jeg har lige fået 12 i Har du fået 12? Og nej, hvad hedder det? Geografi. Ja. Geologi. Nej. Geografi. Ja. Det nu er jo ikke at sige, det er jo sådan nede i under havet. Ja, det er vel nødt til at undervise godt. Ja. Selvom man sidder på en banegård. Ja. Jeg kommer nok. Nej, nu skal jeg teste dig. Efter vi har først tilbage, jeg har Søren. Hvad? Efter tilbage, der har vi Hvad siger du? efter tilbage. Det lyder til nogen, der biber. Ja, du. Fortæller mig, der ikke er ej. Hvad? Nu skal I høre her. Ja. Hvad er det, I slutter? Det er slutter. Det er jo rigtig meget. Ja, det er lige med. Nej, det er sgu ikke mit problem. Vil du høre, hvad det er? Det er godt. Hvad er sgu ikke? Ja. Vidste du det? Det er jo ikke mig. Det er ikke. Men hvad? Helt skade. Hvad? Propan-idioten, det er... Og det der på kæmpe. Ja, propan, det er jo en gæster. Det er noget propan ud. Så ikke han skal en pakning op i røven. Og så får jeg en gæstruller. Der prøver at komme til Brønderslev. Der er på søndag, der er ikke noget. Vi giver jo billede af det. Ja. Så er livet jo ikke. Han har jo været en skatetur. Men jeg tænker bare på, tror I, Obama og konen, jeg sagde det, så er det. Ja, det kan I godt. Men er det ikke godt, der er kommet sådan nogle sorte mennesker Nej. i det hvide hus? Nej, det hænger på alt sammen. Lad os ikke have sidst her. Og det var det lidt. Det er godt. Det kan nu af. Jeg er lige ved at tro, han er bedre end George Bush, den der. Han var en lille skider der. Varmen, han var bedre. Han lavede aftale med kineser. Han var udenrigsminister. Hvorfor gjorde han det? Er kineser klog? Kineser? Det er ikke. Det er sgu for noget af, ikke? Ja, det er nu. Du kan finde ud af det, men du skal ikke gå til at blive stumter. Og rotter. Har nogensinde hørt en kineser rotte? Hvad? Har du en Honda? Hvad? Har du en Honda? En Honda? Og hvad har du kommet med? Han har ingen der. Nej. Du har måske en stumter, eller du vil. Jeg har jo fly. Altså, den her er faktisk en tur, og her Er du jægerpilot? Altså, du er højtlæsning, du er jægerpilot, og jeg var ikke til det. og du holder
Hvad er 2 på 2? Du, det skal vi. Altså, er det også på Olsen og med æggeklur? Det er jo så godt. Hvad så fly, de bruger af brændstof? Har du skole, siger du? Tror du vi? Har du vi? Jeg kender en, der har en crosser. Det er en Honda. En 680'er. Du vi? Ja, Det er noget, der ikke nu er. det er noget, der rykker solderen rundt med, når det skal pappe i bud. Ja, det skal jeg sætte på. Hvor er jeg ved, hvis du kan få noget, du skal af. Det er ikke Nu vil jeg lige teste jer. Igen nu. Vi kan ikke prøve hele tiden. Vi gider nu ikke teste her. Jo. Nej. Jo, jeg får Nå, nu. jeg var testpilot. Jeg er testpilot på Lockheed Martin. Det var det der. Men lige præcis, hvis du kan teste her. Og Om præcis. har jeg vendt den forkert? Lockheed. Har du ikke vendt den forkert? Sød nu. Ja. Det skal vende rigtigt. Så er det noget. Ja, det er også. Prøv at tage den på sådan der. Omvendt. Sådan der. Ja da. Sådan der. Så ligger der aber på. Ved du hvad? Det er jo ikke. Nu er du rigtig professor. Ved du hvad jeg gjorde med de russiske piloter? Nej, den død. Som var MIG 29. Der stod vi kraftigt på flyvninger. Så stod de på flyvninger. Ja, det gjorde vi sgu da. Det tror jeg på. Nej, det tror jeg på. Det er godt, hvad det er langt. Vi skal så Vi skulle teste hinanden, om vi kunne flyve. Ja, så kan jeg stå på flyveren. Nej, I vil ikke flyve i et fly. I flyver af jer selv. Kunne vi sgu da. Så var det også en plads. Nej, nu er jeg. Okay. I modsætning til det her skide Brunswick, der har ligget der nede i Kroatiens bund og døde 228 mennesker. Ja. Det var fordi, de knæppede dem. Nå. Kan jeg lige bede om kammertogen? Men det er ganske sådan en sammen. Kom for sat. Nej. Det kan vi ikke have. Jamen, den får du aldrig at vide, den får. Er du franskmænd oprindeligt? Hvad er det? Er du? Rundt med damer, eller hvad? Godt i dag, med den. Det kan du måske stadig, jeg vil gå til mænd nu. Du tager hvad du kan få. Det er der, som de kommer. Selvfølgelig gør jeg det. Nå, Men nu er jeg og så er det lige her. ude i cockpit. Ja. Der sidder nogle svenske piloter. Ja. Og så har vi taget nogle brasilianske damer med ombord. Nå, der kan vi komme ind der. Det er bare Og nogle så ud ligger ligger. det jo knipper. Nå, i flyg. Ja, I F-16. ja, det der var, nej, ikke i nej, det var en Airbus. Der kan komme ind der. Den gik den. Nej, det er 27 snart, altså der. Ja, ja. Men det var fordi, det var knipper. Var du så med, eller hvad? Nej, jeg har selv prøvet det. Nå. Så ved vi, hvad så siger. Jamen, sådan er livet. Altså, gå en lille lag, så skal I ikke høre, nu var vi Så siger de, det er skyldag, der får en eller anden Jeg tror, vi skal der med tog. der går Nej. der går ikke strøm igennem fra 10.000 km ned, downøb. Nå. Ja. Du var med din kone. Jeg lever der sidste livet.